Velkommen til Dallerup Kirke. Værsgo at komme med indenfor. Jeg hedder Signe Høh, og jeg er sognepræst i Dallerup Låsby Pastorat. Dallerup Sogn ligger i Silkeborg Kommune, Silkeborg Provsti, og Låsby Sogn ligger i Skanderborg Kommune, Skanderborg Provsti. Dallerup er hovedsognet, selvom det er mindst, og Låsby er så annekssognet. Dallerup Sogn dækker byen Sorring og også landsbyen Tovstrup. Vi bor i en dejlig præstegård lige over for Dallerup Kirke. Så skal jeg have bistandsforpligtelse, som det hedder. Det vil sige, at jeg skal hjælpe min kollega, som er præst i Svostrup og Vole, lidt tættere ind mod Silkeborg. Og det er også sogne i vækst. Det er jo alt sammen meget positivt, og det smitter også af på vores kirkeliv, at vi har fået børnekur og mini-konfirmander, fordi vi er blevet klar over, at det er især den befolkningsgruppe, vi skal sørge for følger sig hjemme i kirken, fordi der kommer flere og flere børn til stedet. Der er en rimelig god kirkegang. Det er et sted, der har været præget af vækkelserne i 1800-tallet. Der er et missionshus i byen. Men det er sådan, at der er rigtig god opbakning omkring folkekirken, uanset hvilket ståsted man har i det kirkelige landskab her. Så der er også en god sang om søndagen. Navnet Dallerup kommer formentlig af en sagnfigur, en gudinde kaldet Dal, eller måske Dalia. Der har været en gravhøj for hende her øst for kirken. Den er nu slettet. I det hele taget var der tilbage i tiden nogle 50 gravhøje her på stedet, så der må have været et stort befolkningsgrundlag. Men man havde problemer med vand. Der var simpelthen kun en enkelt kilde, som løb her oppe, hvor skolen nu ligger. I øvrigt Danmarks højst beliggende landsbyskole. Man havde ingen vand, og man var det hele taget rigtig, rigtig fattig, også op i 1800-tallet. Så der er nogen, der husker langt tilbage og mener også, at der var en del, der havde problemer med for meget druk. Fordi det hele så lidt dystert ud. Men man fik øje på cirka 3 familier, der klarede sig rigtig godt. Og hvordan var det, de klarede sig godt? Det gjorde de ved, at de drev pottemagerværksteder. Og det var der jo flere, der så fik lyst til. Der var altså en 3-4 pottemagerværksteder med et par enkelte, der sad og drejede potter. Så det spredte sig. Andre kunne jo godt se, at det var måske en god idé for at kunne klare sig. Det er utrolig lerede jord, der er her. Så på et tidspunkt var der 70 værksteder på det her lille sted. Og det blev jo så alligevel til lidt penge, der kunne cirkulere i sognet. Og tilbage i 1901 fik man så bygget vores skole heroppe på et af de højeste steder i landsbyen. På det tidspunkt, hvor der så var problemer med fattigdom osv., det blev altså vendt til noget positivt. En anden faktor, der også gjorde sig gældende, det var jo så i midten af 1800-tallet, hvor man fik, nogen påstår det, Danmarks første afholdsforening. Det var simpelthen nødvendigt. Og så kom vækkelsen til byen med Indre Mission, og det har også sat sit positive spor. I en periode var Dallerup Sogn annekssogn til Lindå, som ligger 8 km herfra. Og hvis man boede på den anden side af kirken herudfra, så kunne man godt have 15 kilometer til præst. Der har herneden for kirken har der ligget en gård, hvor man også var en overgang forpagter til præstegården. Og det fortælles om den families børn,
at de måtte også gå afsted til præst der i vintermånederne igennem det i øvrigt smukke landskab. Men det har været en barsk omgang, og så da det sidste barn var konfirmeret, så gik der et enkelt år, og så fik man endelig sin egen præstegård her i Dallerup. Den lå til at begynde med neden for kirken. Og i 1924 blev det så bygget den præstegård, som jeg nu bor i. Fra 1855, der hørte Dallerup Sogn sammen med Låsby. Og så var det også sådan, at præsten boede her i Dallerup Sogn. Der var lige nogle enkelte år, hvor Låsby var hovedsognet, men det kan man stort set ikke huske noget om. Kirken her er jo bygget på samme tid, som en tredjedel af Danmarks kirker er. Og den her måske en af de lidt tidlige, fra midten af 1100-tallet hen mod slutningen. Jeg har ikke kunne finde så mange oplysninger om den tid, hvordan kirken blev bygget. Den er igennem tiden blevet holdt i en rigtig pæn stand, blandt andet takket være ejeren af kirken i slutningen af 1700-tallet, Jakob Osborg. Vi har lige haft besøg af Nationalmuseet, fordi vi skal til at i gang med en større renovering af kirken. Vi trænger til at have nogle bænke, man sidder godt på, og vores alterparti der skal gøres noget ved det. Vi skal have en anden farvesammensætning herinde i rummet. Der er sådan lidt forskellige farver, der stritter mod hinanden. Der er noget med døbefonten, der skal hæves, og også oppe ved alterskranken er der langt ned for præsten, når jeg skal uddele nadveren. Det er sådan nogle af de ting, vi skal have kigget på. Men når Nationalmuseet kommer herud, så synes de jo, ligesom vi selv i øvrigt gør, at det er en rigtig dejlig kirke. Det er et rigtig dejligt rum at holde gudstjeneste i. Vi har jo sådan en imponerende lydhimmel og prædikestol fra 1600-tallet, og vores alterparti svarer noget til det. Men vi er ikke så glade for altertavlen, så den skal der gerne laves et eller andet ved. Men vi har eksperimenteret lidt her på det sidste ved at lade både minikonfirmander og konfirmander sætte billeder ind i den hjemmegjorte ramme, vi har op foran alteret. Og bare oplevelsen af at sætte sådan et hvidt parti for, godt med farver på, det giver meget. Bare i det øjeblik, man træder ind i rummet, så lyser det sådan op. Det hænger der lige nu, det er fra påsken, hvor konfirmanderne har malet motiver helt fra palmesøndag frem til opstandelsen. Man kan selvfølgelig diskutere, hvor stor kunst det er, men det er min oplevelse, at med konfirmanderne, så får man dem til at arbejde godt med stoffet, når de bruger deres hænder og maler. Jeg har 3 konfirmandhold, og så jeg har hjælp. Jeg har en konfirmandunderviser, der hjælper mig med at tage nogle af deres timer, og hun er ikonmaler. Så der har jeg god hjælp til det kreative, og det har vi satset en del på. Det synes jeg, vi får stort udbytte af. Og så har vi altså så brugt det her til påske. Fra påskedag hængte vi altertavlen op her, og nu er de lige blevet konfirmeret her i Dallerup, og så er det meningen, den skal ned igen. Og så skal vi til at vende os til det gamle billede igen. I efteråret havde vi billeder fra minikonfirmanderne, hvor de havde malet sådan lige de motiver, de huskede bedst fra Bibelen. Så der var en del med Noahs ark, men bestemt også andre ting, og så var det godt med farver på. Og vi havde mange minikonfirmander, så hele tavlen var fyldt ud med farvestrålefelter. Og der var stort set kun udtrykt begejstring. Det er sådan her, at man er positiv over for nye tiltag. Man er god til sådan at stå sammen om det, men man ved også godt, hvad man vil have, og hvad der er kvalitet, og hvad gudstjenesten skal rumme. Så der er sådan en god nerve i det, og vi i det hele taget, hvis vi har
ændret på noget i liturgien, så har vi det op på fælles menighedsrådsmøder og taler det igennem fælles i Dallerup og Låsby. Også med de ansatte skal vi synge trosbekendelsen, skal vi sige den. Da jeg kom hertil, så var det et levn også fra Grundtvigs tid, at trosbekendelsen, den blev sagt fra prædikestolen i forbindelse med læsning af evangeliet. Og det er en af de ting, som vi har så flyttet frem i gudstjenesten. Så nu ligner vores gudstjeneste lidt mere de fleste andre kirkers gudstjeneste. Lydhimlen her, den er fra 1650'erne. Nedenunder der hænger der en due som symbol på Helligånden, så bliver jeg rigtig inspireret, når jeg står derunder. Der er sådan 4 figurer rundt i kanten, som menigheden i øvrigt godt kan have lidt svært ved at se. De hænger sådan lidt gemt væk. Men yderst er det Jomfru Maria, og så er det Johannes, der velsigner kalken. Og så har vi Paulus med et sværd og en bog i hånden. Og det er jo sådan hans attribut, som man siger om sværdet, at det var den måde, han døde på. Så derfor kan man kende Paulus, når man ser en figur med et sværd. Så har vi Peter, og han har også en nøgle i hånden. Nøglemagten. Vi står jo over for en omfattende restaurering af kirken, og der har vi den holdning, vi sådan set bringer alt i spil for at få den bedst tænkelige løsning. Men umiddelbart tænker vi nok om prædikestol og lydhimmel, at det ser vi ikke en grund til at få lavet om på. Eventuelt kan der være noget med farven, men det vil være sådan en små ting. Og når nu vi lader det stå, så kommer vi til at se på vores altertavle her. Og det er sådan med lydhimmel og prædikestolen. Det passer jo meget godt til vores altertavle. Hele partiet her. Det er jo sådan imposant her midt i den her lille, ellers lidt beskedne kirke. Den her enorme altertavle. Og det er besynderligt med partiet hernede, der dækker det oprindelige stenbord. Der er sådan et fint stenbord nedenunder, men det er ret lille. Så det har vi også en overvejelse om vi skulle drage det frem. Indtil for nylig, så var der sådan sådan et stykke træ rundt om, beklædt med noget lærred, der var rigtig falmet. Og det er vi taget af. Og så kan vi se det indenunder, selvom det overhovedet ikke passer til den øvrige altertavle. Altså, vi kunne jo nok godt tænke os noget frisk og nyt og spændende kunst, men det er Nationalmuseet ikke helt enige med os i, at det nødvendigvis vil være en god idé. Vi har spekuleret i at få genåbnet vinduet mod øst, men det er ikke så let at få lov til. Hvad Nationalmuseet siger, det er jo blandt andet, at sådan et alterparti skal modsvare resten af kirken, og det skal være stort, og det skal ligesom give noget tyngde. Det er her, det foregår. Altså, det er det særlige, det ophøjede rum i kirken. Så selvfølgelig skal man passe på med at lave for meget om på det. Jeg er personligt ikke særlig glad for billedet i midten, og det ved jeg ikke alene om. Så det er sådan set ikke så svært at ytre sig om sit mishag der. Jeg synes ikke, det er noget godt billede. Og hvis man sammenligner med sådan en kunstner, der er vældig populær som Arne Haugen Sørensen, når han har malet et motiv af korsfæstelsen, så i hvert fald hvad jeg har set, så kunne han ikke finde på at lade mørket komme fra himlen. Nej, der kommer lyset. Mørket, det kommer fra os, ned på jorden. Det er bare sådan en detalje. Altså billedet trænger under alle omstændigheder til en kærlig hånd. Hvis man så tog det ud, hvilket der ikke skulle være nogen problem i at få lov til at erstatte det med noget andet, så skal man alligevel sætte det i stand, og så er man forpligtet på at hænge det op et eller andet sted i kirkerummet. Så vi slipper ikke sådan helt af med det. Noget andet, vi også gerne vil
have ordnet herinde, det var måske, når jeg går rundt og skænker altervinen op, så skal jeg bukke på noget, og man kniler ikke særlig godt på de her hønder. Så nu kan man lige se, hvis man er tæt nok på, så kan man se, at her ligger et ekskrement. Og det er jo ikke særlig lækkert eller smart at have oppe ved alterpartiet. Og det har stået på nogle år, og vi har sat fælder op. Men vi har ikke fanget nogen mus. Og så har vi altså fundet ud af, at det er fordi, vi har flagermus. De hænger her op bagved. De kan altså komme igennem fra loftet, og så hænger de ned her. Der har været flere end der er nu. Og vi kan jo blandt menighedsråd og kirkebetjening have nogle overvejelser over, hvordan man slipper af med dem. De er jo fredede dyr. Det er jo godt nok, de har et sted at være, men det er ikke særlig lækkert med det her ved alterpartiet. Så vi har jo snakket frem og tilbage. Organisten har prøvet at spille aggressivt på orglet, men det hjælper ikke. De flytter ikke. Og graveren har spekuleret i en masse lys på, så de skulle blive trætte af det. Kirkesangerne, de er sådan lidt mere blide i det. De har prøvet at sætte flagermusene forsigtigt ud i det fri, men flagermusene vender tilbage. Jeg har hørt om et sted, hvor en præst fik en rigtig god idé. Præsten konfirmerede simpelthen flagermusene, og så kom de aldrig mere tilbage. Så det kunne jeg overveje. Sådan er det nok ikke helt. Faktisk er der også lige netop et af holdene, i hvert fald af konfirmanderne, der spurgte, må vi ikke godt komme igen, når vi er konfirmeret? Så jeg skal se nogle af dem her i den her uge. Nu er det ikke så længe siden, at Nationalmuseet var her, og det er jo meget skægt at opleve ens egen kirke med deres øjne. Og de stod også og kiggede og beundrede vores gravbånd her. Og lagde mærke til den her, ja, hvad er det? Er det en slange, som man ser ved nogle kirker, eller en orm? Det onde, som hele tiden er til stede og skal jo bekæmpes. Og så det med, at der er sådan ligesom 2 slutninger på her og 1. Det stod de funderede noget over, men jeg hørte dem ikke lige komme frem til et resultat der. Til den anden side, der er gravbåndet sådan, det er sådan lidt mere lige til, tror jeg, vi kan sige. Der er sådan liljer, er det nok, som springer ud og er forbundet med hinanden. Og liljemotivet går igen her, nogle af de her runde ting her på døbefonten. Korset her med den lidende Kristus. Det kors, det har hængt i korbuen, så det er altså et korbue-krucifiks. Det er fra ca. 1450. Og det, altså malingen er ved at skære af og sådan noget, det er på højtid, at det bliver grundigt istandsat. Så det er i hvert fald noget af det, vi skal have taget fat på. Så det er jo noget ældgammelt, der hænger her ved siden af glasmosaikken for enden af kirkens vestvæg. Det er Svend Hausten Mikkelsen, som har lavet glasmusikken. Det er meget sådan med kornaks og den gule farve, der giver liv. Det er sådan meget hans typiske stil med det at bunde ned i noget mytologisk, men også at det er det levende, det er livet, det er væksten. Det er det, han fremhæver. Det er meget smukt. Jeg har det sådan, at hvis solen ikke skinner allerede under gudstjenesten, så gør den i hvert fald, når vi er ved at være færdige med gudstjenesten. Måske har det noget at gøre med, at man er blevet opløftet, så sindstemningen også er derefter. For det kan jo nok ikke passe. Det er jo nok lidt ligesom, at når man tænker tilbage på sin barndom, så er det altid godt vejr. Men det er jo ikke kun gudstjeneste, vi har her. Vi har jo også, som jeg har nævnt, minikonfirmander. Og vi har fået børnekor. Det har der ikke været tradition for på stedet før. Også med familiegudstjenester. Så da jeg kom, der lavede jeg en rigtig stor brøler
Jeg tænkte, nu skal vi have en familiegudstjeneste. Og jeg skrev det kun i gudstjenestelisten. Så til den allerførste familiegudstjeneste her, der dukkede den sædvanlige menighed op, meget spændte på at være med til at opleve det. Måske huskede man noget fra sin barndom, fra søndagsskolen, eller hvad man nu har med sig. Så det var der mange, der gerne ville opleve. Men jeg havde jo ikke tænkt på, at sådan noget skal annonceres og fortælles. Så der sad graveren, så præstens børn så, og var børnemenigheden den dag. Så lærte jeg det. I det, at jeg har 2 rigtig store sogne, så passer jeg også lidt på med at gå i gang med for mange ting på én gang. Vi har jo også andre projekter, vi skal have klaret som menighedsråd. Man kan ikke gøre sådan noget alene her. Der skal vi være nogen til at hjælpe, for at det bliver en succes. Så 1 gang om året har jeg gjort det her på stedet, at jeg har holdt en større familiegudstjeneste, hvor vi har spisning bagefter i et af forsamlingshusene. Der er både et forsamlingshus i Sorring og i det Tovstrup. Og der har vi altså kunne være langt over 100 til spisning. Så det er en rigtig god oplevelse, og det er også en oplevelse af, at folk gerne vil kirken. Men ting tager tid både at få indført som traditioner, og så tager det lang tid at forberede noget, hvis det skal have en vis kvalitet. Sådan har jeg det i hvert fald. Men i går aftes, så var der en kirkekoncert her i kirken, arrangeret af vores organist, og hun havde fået Silkeborg koret til at komme og synge, og så havde hun fået de 2 børnekor ved kirkerne også til at deltage. Og så var der bagefter sang fra højskolesangbogen også. Og der kom over 100 mennesker. Og det er jo dejligt, det er sådan en lille sogn på 1700 mennesker, at man godt kan samle folk. Men der er mange ting, vi godt kunne have lyst til at lave, men vi er begrænset af nogle fysiske grænser også. For inde i præstegården, der ligger der en konfirmandstue. Og det er sådan, at de største hold konfirmander kan jeg dårligt have på én gang. Så i hvert fald ikke plads til, at de kan sidde ved bordene. Skal der være arrangementer, hvor jeg inviterer forældre, så enten så bliver det kun forældrene, eller hvis det bliver med konfirmander, så åbner jeg mine private stuer, og så sidder de der, og så må jeg finde på et eller andet, at de kan lave samtidig med, at de er til sådan en aften. Vi kunne måske have haft en kølbæk-gudstjeneste, det har vi haft nogle gange herovre først, og så går vi i konfirmandstuen bagefter og tager et møde om konfirmationen. Det vil alle jo gerne høre noget om. Og det gør det lidt mere avanceret. Og i det børnetallene vokser, så er der kun et par enkelte gange mere, jeg skal opleve kun at have et konfirmationshold her i sognet. Så bliver det 2 hold, også fra Dallerup, hvert år. Så det stiller sådan nogle krav til min fantasi for at få tingene til at gå op i en højere enhed. Det er ikke sådan, at jeg, i hvert fald ikke altid, det kommer an på, hvor travlt jeg selv har, men jeg er ikke sådan ked af at åbne mit private hjem, som jeg opfatter det som jo, for sognets folk. Her i næste måned skal vi have en sommergudstjeneste, hvor vi har efterlønnere og ældre med fra begge sogne. Så starter vi med en gudstjeneste. Det går på skift i de 2 kirker. Sidst var det i Låsby, så bliver det Dallerup her i år. Så kommer de til kaffebord i præstegården bagefter. Det bliver så sidste gang på grund af vores sognedeling, at det er i Dallerup præstegård, at begge sogne er inviteret til. Og det er som regel meget hyggeligt. Vi har et ønske om at få bygget en sognegård, og vi er også i gang med nogle planer om det. Men altså samtidig har vi restaurering, som vi også skal på plads, så vi må se, hvad pengene rækker til, og hvad kræfterne rækker til. Men der er god energi i sognet som sådan, og menighedsrådet er også energiske for at få de her ting gennemført i stor overensstemmelse med hinanden. For cirka 100 år siden, så tog man tympanon fra den for længst tilmurede norddør fra kirken, og så indmurede man den her i våbenhuset. Man kan se Kristus flankeret af 2 løver. Den her på den side
er noget finere end løven på Kristus' venstre side. Så noget, der tyder på, at stenhuggeren ikke rigtig er blevet færdig med at hugge den til. Det menes ikke at være den samme stenhugger, som har lavet tympanon, der sidder inde over den rigtige syddør, altså døren ind til kirken. Her i våbenhuset, der har vi 2 små glasmosaikker, som er udformet af Svend Hausten Mikkelsen. Det har han gjort i samarbejde med kunstklarmester Mogens Frese. De to havde et rigtig fint samarbejde. Og de var selv her og sætte ruderne ind og samtidig på besøg i præstegården. Sidste vinter så kom jeg herop til en gudstjeneste en søndag morgen, og så var ruden her blæst ud, og der var nogle af glasstykkerne, der også var gået i stykker selvfølgelig, og de lå faktisk spredt rundt omkring her udenfor. Det havde været et vældigt stormvejr dagen før. Og der stod vi så med denne lille rude og alle skårene, og spekulerede ned over, hvad vi skulle gøre ved den. Kunne man lime det lidt sammen, eller få sat noget andet glas i? Og der er sådan ret forskellige holdninger, og det er der jo i det hele taget. Det vil der være i et menighedsråd til sådan et emne som kunst. Og i første omgang kan man måske godt sige, at det blev lidt lemfældigt behandlet. Og så var der et menighedsrådsmedlem, der havde svært ved at bære det, tror jeg. Så hun begyndte at ringe rundt til forskellige kunstmuseer for at finde ud af, hvordan man skulle bære sig ad, og om der var nogen, der kendte til denne kunstklarmester, Mogens Frese, og hans måde at arbejde på. Og så kom hun altså i forbindelse med en Hepsgaard, det er ret tilfældigt, som har arbejdet sammen med Mogens Frese, og som har overtaget hans virksomhed. Så det blev fragtet afsted på sikker vis til det nordlige København, hvor Hepsgaard fik sat ruden i stand ved simpelthen at smelte det, der skulle smeltes, og lige gøre det helt rigtige, så vi nu igen har en perfekt rude. Så bliver man klar over, at man også får vurderet sin kunst, så bliver man lige pludselig endnu mere opmærksom på, hvilke værdigenstande sådan en kirke kan have, og hvilken historie, der egentlig ligger bag mange af de små elementer. Tympanon her over syddøren, altså det må jo have hængt her i flere hundrede år. Vi har den velsignede Kristus i midten, og han er så flankeret med, her har vi et lys. Den ene person holder et lys og et røgelseskar i hånden. Den anden har et kæmpe kors, og jeg ved ikke rigtigt, om det er en lille bog, eller hvad han ellers har i hånden. Man mener, at det er nogle for os ukendte gejstlige personer, og det er bare et udtryk for kirken som institution.